Igen i år har Sjællandske Teater Holbæk, de har en teaterforestilling i Museumsgården i Holbæk. Det er Dracula. Det er jo fantastisk. Du kom på Stenshus skole. Hvor længe har du gået til? Jamen, der har jeg gået i 2 år nu. Ja. Og så har du valgt teaterlinjen. Hvorfor? Jamen, altså, det var jo sådan, at jeg havde slet ikke planlagt, at jeg skulle gå på STX. Men så fandt min mor Dramacollege i avisen eller et eller andet. Og så, så var jeg sådan, ej, det er fedt. Og så tog jeg til optagelsesprøve, og så blev jeg optaget. Og så var jeg ligesom, okay, jamen, så skal jeg jo tage STX'en ved siden af. Og så er det bare, fordi det er mega fedt at spille teater. Altså, jeg elsker det. Hvad lavede du, før du kom på Stenhus? Jamen, altså, jeg har spillet teater i Sorø, hvor jeg har gået i folkeskole. Og der spillede jeg så på Sorø Musiske Skole og gik på teaterlinjen. Og så i 9. klasse var jeg på teaterefterskole, Skorbo Efterskole, og havde teatersporet. Så, ja. Så er du med i en forestilling her. Er det første gang, du er med i en forestilling på Holbæk Teater? Det kan man i hvert fald godt sige, ja. Altså, det er første gang, det er sådan rigtig professionelt. Vi har i 2. G lavet forestillingsforløb i forbindelse med Dramacollege, men det var mere sådan, hvor vi var under lidt mere trygge rammer og havde vores mentorer tæt på os og vores undervisere. Men, så ja, det her er sådan den første sådan, ja, store ting. Så, ja. Der er nogen, der går på skole derude, og så på teateret bagefter. Kan du ikke fortælle mig lidt, hvordan forløbet har været? Jamen, altså, det her forløb har jo været sådan, mens vi har haft læseferie, så det har været oven i eksamener og alt muligt, så det har været sådan lidt tight nogle gange, hvor man har tænkt, okay, jeg kan ikke lige komme til prøve her, for jeg har en eksamen, eller jeg skal lige læse op og sådan nogle ting. Så altså, alle andre har læseferie, men vi til prøver hele tiden. Og det er egentlig meget fedt, fordi eksamener er jo en træls ting, men så kan man ligesom komme her og få et pust og få noget frisk energi. Hvordan er det at gå sammen med kendte skuespillere, professionelle skuespillere, og så kommer lille Clara? Det er mega fedt. Mest fordi det er en kæmpe øjenåbner, fordi man har altid set op til dem som sådan nogle store idoler, og så kommer man her og finder ud af, at de er jo os. Altså, de er jo ligesom os. Altså, vi joker med de samme ting, og hygger os, og har det mega fedt. Og noget af det bedste, det er jo frokostpauserne, hvor vi bare sidder og snakker, og man bare finder ud af, jamen, de er helt normale mennesker. Altså, så det er helt vildt fedt. Ligner de rigtige mennesker? Ja, det gør de. Men når man ser dem i fjernsynet, så tænker man, nej, det er ikke rigtige mennesker, det er seje skuespillere. Men så kommer de her, og så er man sådan, nej, de er egentlig bare normale mennesker. Så, ja. Har du noget idol? Altså, ikke sådan lige nu. Jeg har altid godt kunne lide Mads Mikkelsen, fordi at han ligesom har startet i Danmark, og så blevet meget international også. Men umiddelbart, så er jeg mest teatermenneske, og jeg ved ikke, hvor meget han sådan laver der. Så måske ligesom. Så er du med i en forestilling Dracula, hvor det er, at der sker ting og sager. Hvad er jeres rolle? Jamen altså, vi er jo det, man kalder ensemble. Så vi spiller ligesom kor, og så danser vi med i scenerne og sådan nogle ting. Og så hjælper vi rigtig tit med mange sceneskift. Men så det er ligesom sådan en, at vi understøtter ligesom skuespillerne ved ligesom at være bag dem og sådan nogle ting, og giver dem ekstra fokus og sådan nogle ting. Ja. Og så nogle af os har også nogle små steder, hvor vi lige løber ind og måske siger en enkelt replik eller et eller andet. Så det er rigtig fedt. Hvad er det for roller, I har? Jamen altså, vi spiller jo rigtig mange ting. I kan se, vi er matroser på skibet, og så skal vi også spille vampyrer på et tidspunkt, og vi spiller jo borgere i byen og sådan nogle ting. Og så spiller vi døde. Og så er der nogle af os, der også, altså, vi har en, der kommer ind med et vindue, som lidt af vindue. Og så har vi nogle manuskripttjekkere og så sceneskifter. Og så er vi også hvidløg og træer. Så vi har fået børnedrømme om at blive 3 på scenen. Den går i opfyldelse nu. Hvordan er det at skulle kunne huske alle de tekster? Hvordan er det? Altså, nu er det jo mest sangen, som vi skal huske. Men det er egentlig sådan, at det kommer egentlig lige så stille. Jo flere gange man får spillet det igennem, så sidder det bare fast. Så det er sådan, det er egentlig ikke svært at huske det. Jeg synes, det er meget, det er meget lige til. Lærer I på skolen, når I får undervisning, lærer I så en eller anden teknik om at kunne huske teksterne? Altså ikke på Stenhus. Jeg vil heller ikke sige, at vi decideret lærer en måde at huske tingene på, for det er meget forskelligt fra person til person, hvordan du husker tingene. Jeg husker for eksempel tingene ved ligesom at kunne alt på en eller anden måde, fordi det bliver en rutine, og så sidder det ligesom fast, hvor andre de skal ligesom sidde og sige det 117 gange, før det sådan sidder fast. Så det er egentlig lidt noget, man selv finder ud af, hvordan man lærer tingene. Du har teaterblod i årene. Hvad med dine forældre? Er de også teater?
mennesker? Nej, overhovedet ikke. De er begge to skolelærer, så det er noget helt nyt, jeg ligesom kommer med. Min far har, da han var sådan ung, lavet noget sådan lidt teater, men det har stadig været sådan undervisningsmæssigt. Og så er min søster også noget musik, men ikke teater. Så det er, jeg er totalt frisk. Clara, hvad er dine fremtidsdrømme? Jamen, altså, jeg vil gerne være skuespiller. Og jeg satser også på at kunne få en fremtid inden for skuespil. Og der er jeg meget sådan fokuseret på scenekunst. Fordi film er selvfølgelig også fedt, men det er bare noget andet at stå på en scene, hvor du har et publikum og får en hel masse sådan energi og adrenalin. Og, altså, ja, der er bare noget specielt ved det. Så det vil jeg rigtig gerne være en del af i fremtiden. Du har lavet 13 teaterforestillinger. Har jeg lavet 13 teaterforestillinger? Ja. Ja, det har jeg nok. Jeg har nok også lavet nogle flere, tænker jeg. Jeg er uddannet fra 93, så der er alligevel 30 års jubilæum snart, ikke? Ja. Det er der i år, sgu. Der er 30 års jubilæum i år. Juhu! Så jeg har nok lavet lidt mere end 13 forestillinger, tænker jeg. Ja. Jo, men det er måske ikke alle sammen, jeg har fået noteret ned på mit CV og sådan noget. Det har jeg ikke lige fået gjort. Nu har vi snakket med nogle pige, som er med i forestillingen, og jeg spurgte, hvordan kan man huske de der... Er der en speciel teknik? Og så vil jeg spørge dig, med så mange forestillinger, og så indtale tegnefilm og alt muligt himmel, hvordan kan man huske de replikker? Ja, godt spurgt. Altså tegnefilmene, dem skal jeg ikke huske. For der sidder jeg enten på en skærm, eller også har jeg på et manuskript. Men her, altså... Så er det er simpelthen hårdt arbejde. Altså start fra enden af, ikke? Og så kommer det ind i kroppen, og så på et tidspunkt, så begynder det at sidde fast. Så laver man finter. Noget med bogstavsfinter. Jeg skal for eksempel, på et tidspunkt skal jeg sige, en trist meddelelse. Og bagefter skal jeg så sige sørgelig nyhed. Så det er så TM, og så er det SN. Så prøver jeg at huske det. Og så laver jeg sådan en kode for mig selv, for ellers så får jeg byttet rundt på dem. Og på et tidspunkt skal jeg så sige sørgelig meddelelse, hvor det så helt bliver blandet sammen. Og det er jo ikke, så det er sådan noget med virkelig, og så er det bare læse, altså. Der er ikke så meget der. Og du er med i Dracula, har en stor rolle, ligesom alle de andre kunstnere. Og hvad er det for en forestilling? Altså, forestillingen er hvad er det? Det er jo noget fiserballade i bund og grund, ikke? Altså, men selve historien er jo meget uhyggelig. Og så har vi så formået at gøre den knap så uhyggelig med at synge en masse gode, dumme sange og lave en masse dansoptrin og sige noget sludder i bund og grund. Altså, det er jo noget sludder, det her. Men det tegner rigtig godt. Det er faktisk rigtig, rigtig skægt. Og jeg må sige, Brian er sjov. Maria er sjov, og Pernille er sjov, og vores drama-college-elever er knivskarpe, og Lars Fjellmose, og er jo virtuos på sit klaver. Så det skal nok blive godt altså. Men publikum kommer jo netop her i gården på museumsgården, og for at få en underholdning, og få at grine, og skrubgrine. Og det håber jeg så sandelig også, det kommer til. Forhåbentlig kommer de til at grine med os, og ikke af os. Det lyder, ja, det skal grine en rigtig årsag. Det skal ikke gå grinere bortfra og tænke, der spiser godt nok en masse penge. Ja, jeg tror faktisk, det kunne blive ret sjovt, det her. Og når jeg har været med, det her, det er mit tredje år. Jeg sprang sidste år over. Og det er altså rigtig sjovt. Og Rasmus Krogsgaard, som har skrevet det, har faktisk fået skrevet noget rigtig, rigtig sjovt. Så jeg kan godt se, at jeg ser meget alvorlig ud, men det er fordi, det er en alvorlig sag at lave noget, der er sjovt. Meget alvorligt. Nej. Så det publikum, der kan grine, det er ikke os. Selvom det er svært. Hvor meget har du sat dig ind i Andalusien? Hvad for en gang til nu? Andalusien? Jamen nu tror jeg, altså, ja, Andalusien, det er jo ikke helt med i Dracula-historien. Det er jo sådan set Transylvanien. Men den hedder jo Transaktionien her. Fordi det er, vi har fået flettet noget bankmystik ind over. Så vi er lidt efter vampyrer og bankfolk, som er lige grået i øvrigt. Men det fortæller vi mere om i forestillingen. Ender det godt? Ja, for nogen ender det godt. Nej, jeg tror sgu, det ender godt for alle sammen i øvrigt. Jeg sad lidt tænkt på, om de der bankfolk, om de bliver kede af det. Men det gør de jo egentlig ikke. Så ja, det ender faktisk rigtig, rigtig godt for alle. Hvor længe har du været skuespiller? Jamen, jeg har været skuespiller i 11 år eller sådan noget. Ja, er det vel ved at blive?
Hvad har du beskæftiget dig med, siden du blev færdig? Jamen, jeg har lavet allermest teater. Altså, og de sidste mange år har jeg lavet rigtig meget børne- og ungdomsteater. Så ud fra nogle meget sådan lidt mere, ja, hvad skal man sige, sådan nogle lidt mere tunge tematikker, hvor det her er noget helt andet, vi laver her. Du har lavet en forestilling for forældre og skoleledere og elevskoler. Og ja. Hvad gik det ud på? Jamen, den hed Hvad kan jeg blive? Og var sådan en forumteaterforestilling, hvor det handlede om, ligesom, hvad skal jeg være, når jeg bliver stor? Alle de der kæmpe store valg, man står i, når man er ung. Så vi interviewede en masse unge om, hvordan det var ligesom at skulle til at vælge, og hvad skal man videre frem i livet? Og så lavede vi en forestilling ud fra det. Og så havde vi nogle forumteaterelementer i, så når vi havde lavet forestillingen, så kunne de unge gå op og påvirke scenerne og hvad de der karakterer ligesom valgte at gøre. Og man kan sige, at det er meget seriøst, er det ikke det? Jo, det er meget seriøst. Og er Dracula seriøs? Nej, det er den ikke. Så det er noget helt andet. Og der bruger i det andet, der bruger man sig selv ekstremt meget, og sådan psykisk eller sådan, og her, der er det noget helt andet. Altså, vi griner helt vildt meget, og ja, vi har det bare virkelig sjovt. Jeg har nogle virkelig dygtige kollegaer, og ja, som er virkelig sjove. Kan du ikke fortælle, hvad din rolle er? Jamen, jeg spiller Lucy, som lider af blodmangel. Hvorfor gør hun det? Og så spiller jeg en masse andre roller. Jeg spiller en tjenestepige og et bud og en kromutter. Og, ja. Vi har en masse roller, vi ligesom løber ind og ud af. Så der er sceneskift rigtig, rigtig mange gange. Ja. Hvordan kan I nå at skifte tøj? Jamen, det er jeg også spændt på, fordi der er vi ikke kommet til endnu. Men man plejer at blive virkelig god til det. Altså, man plejer, de største skift, tænker man, det når jeg aldrig. Og efter man har gjort det nogle gange, så ved man præcis, hvor lynlåsen sidder, hvad man skal tage af først og tage på bagefter og sådan noget. Så man bliver super god til at skifte tøj. Ja. Når man har, ja. Men det er altid lidt spændende, når man skal til at hoppe i kostymerne, og når jeg det nu. Og jeg har da prøvet at komme på scenen, eller stå ude bagved og ikke nå ind, og skulle improvisere ude bagfra, indtil mit tøj var kommet ordentligt på. Ja. Det kan man komme ud for. Hvordan har det været at optræde sammen med, eller hvordan er det at optræde sammen med de unge mennesker fra Stenhus? Det synes jeg er fedt. Altså, det er jo en virkelig fed mulighed, de har fået for ligesom at have den her praktik. Og jeg synes virkelig, de går til det med altså, god energi og vil rigtig gerne lære og være med, og det var super fedt. Unge mennesker, der suger til sig. Ja, det er der. Det er der. Kan da ikke blive bedre. Og det passer meget godt til det, du tidligere har gjort med de unge mennesker. Ja, jamen det gør det. Altså, jeg synes, det er en virkelig fin mulighed, de får for ligesom også at mærke, hvad er det egentlig at spille teater, og man spiller det flere gange i træk, og altså, det er en virkelig god ting. Ja. Nu er der garanteret nogle vrøvleviser og nogle fuldstændig unormale ordsprog og formuleringer osv. Hvordan kan man huske det? Hvordan kan du huske det? Jamen, altså, det er jo meget forskelligt, hvordan man husker ting. Altså, for mig, hvis der er en melodi på, så husker jeg det meget lettere, end hvis der ikke er en melodi på. Så sangene, de giver mere eller mindre sig selv. Andre ting skal man virkelig sidde og tage igennem flere gange og flere, altså igen og igen. Nogle ting laver jeg billeder på, så jeg ligesom forestiller mig noget. Og altså, ja, der er så mange forskellige måder at gøre det. Så indtaler jeg alle mine medspilleres replikker, og så lytter jeg ligesom til, hvad siger de? Gad vide, hvad min karakter vil svare. Og så lige så stille, så skal det jo passe med det. Der står i manuskriptet, man kan jo ikke sådan begynde at improvisere. Men så ved man ligesom, når du stiller det her spørgsmål, så svarer jeg det her. Ja. Jamen, vil publikum nogensinde opdage, hvis det er i kommer med en forkert replik? Det håber jeg ikke. Nej, og det er jo det, der er så fedt ved teater, at det er jo live. Altså, man ved jo ikke, hvad der kommer til at ske, og nogle gange, så kan man måske, så der sker noget forskelligt hver aften. Og som regel, så publikum tænker jo, at det var jo meningen. Så forhåbentlig tænker de ikke over det. Hvordan er det, når man starter prøverne på en forestilling,
så er du med og tager mål af kunstnerne, og så skal du til at være kreativ. Hvad er forløbet, når man starter på en prøve? Altså, vi starter jo med at få manuskriptet, og ud fra den, der laver Kirsten Brink jo så nogle skitser til mig. Og i år er det nogle skitser, så derfor der har vi samarbejdet rigtig meget sammen den her gang. Jeg har også fået lov til at bestemme lidt den her gang. Og så finder vi ud af sammen. Nu kender jeg Kirsten rigtig godt, så jeg ved, hvad hun godt kan lide. Og hun er rigtig glad for farver og sådan noget. Og så går jeg faktisk ud derfra, og så køber jeg ting ind, stof, og så begynder jeg simpelthen at lave mønstre og sy det. Meget af det forbundet. Og der er noget af nogle udfordringer, fordi så skal man lave et hvidløg, så skal man lave et træ, så skal man lave en prinsesse. Ja. Ja, jeg har 7 hvidløg, der nok kommer ind og skal danse på et tidspunkt, og det var sjovt at lave noget helt andet. Jo. Altså, det er jo ikke en kostyme, almindelig kostyme, vel? Så. Og prinsessen, jamen, den kommer jo lidt ind, kan man sige. Det er jo en kostyme, ja, ligesom alle de andre. Så det er noget med at, selvom det er 70 kostymer, så hver sæt har jo 5, 6, 10 dele i sig, ikke? Og det skal man jo så have styr på, det hele. Når du laver tøj, når du syr det, gør du det så på en sådan måde, så det er nemt at flå af og nemt at få på? Ja, det er med velcro og trykknapper og store lynlås, og, ja, for det skal gå meget stærkt. Ja. Hvad og underklædt er de også tit. Altså, de har flere sæt på en gang, ikke? Ja. Hvad har du lavet sådan forestillinger, der har, hvor det virkelig har været udfordringer? Jamen altså, der har været mange jo. Så har der jo været Hugo. Jungledyr Hugo var jo også en ting, fordi det var, der dansede de meget. Dem her oppe i gården er også lidt, fordi det skal kunne holde til vind og vejr. Og der kan være kolde dage, der kan være varme dage, så der skal være ligesom noget, de kan tage af, ikke? Så det er mere sådan nogle ting, altså at gøre det godt for skuespillerne, ikke? Altså, der kan være udfordrende, synes jeg. Ja. Er det spændende? Ja. Nu har jeg været her i 25 år, så det må jeg jo, fordi jeg kan lide det. Så. Det er mørkt og som fuld aften, men nu krydser vi Atlanten. Sætter sejl og stævner ud i denne flotte revisit. Vi har rettet vores tanker, vi har pakket provianten. Som vi så er fyldt af kaffe og en pakke med profit. Som vi så er fyldt af kaffe og en pakke med profit. Selvom vækket, det har vækket, og kan hytten er lidt rollen, har vi sejlet verden rundt med højt humør og med manier. Både fra England til Skotland og fra Aarhus og til Odden. I aften har vi fået en temmelig mærkelig passager. Ja, i aften har vi fået en temmelig mærkelig passager. Hey ho, hey ho, skuden er besat. Hey ho, hey ho, og dækket det er flat. Hey ho, hey ho, med min tøjne fart. Vores skibet skal sejle i nat. Ja, skibet skal sejle i nat. Så vi kaster ikke anker, og vi trækker ikke bremsen. Men vi rører vores allerbedste vær på vores spil. Så vi samler ikke farten, og vi sejler ind i tingsen. For så lukker de os sikkert, som de gjorde med store bælt. Ja, så lukker de os sikkert, som de gjorde med store bælt. Skibet skal sejle i nat. Ja, skibet skal sejle.